sådan her. Billedet viser en mand, der er på vej gennem livet. Så møder han en dag en kløft, som han ikke ved, hvordan han skal komme op på den anden side af. Det kan fx handle om, at han ryger og rigtig gerne vil holde op. Det kan være, at han møder en rigtig sød pige, der synes, at det er sjovt at kysse, hvis han ikke smager af røg. Så derfor vil han rigtig gerne holde op, men han ved simpelthen ikke, hvordan han skal gøre det. Han har altså brug for nogle redskaber, noget information til at komme over på den anden side af kløften. Altså få bygget en bro over kløften og komme over på den anden side i mål til fladet, hvor han bliver røgfri og forhåbentlig kan få en masse dejlige kysser. Dømmens pointe, den er, at det er kun, når mennesker selv oplever, at de står over for en kløft, at de faktisk er interesseret i information omkring, hvordan man kan komme over på den anden side. Det vil altså sige, at hvis manden han virkelig, virkelig ønsker at holde op med at ryge, så vil han også meget aktivt være interesseret i at høre, hvordan gør han det. Hvis han derimod egentlig i bund og grund er en lykkelig ryger, som ikke er en sin cigaret, når det kommer til stykket, så vil han heller ikke være interesseret i informationen. Informationen skal give mening for ham, for at komme på en kunne til noget. Og Dørkens pointe, den er altså, at i den konkrete situation, der skal vi føle en mening med den information, vi får. Vi skal kunne bruge det til at blive til brug, ellers er det ikke interesseret i at blive. Ja. Så langt så godt. Vi vender tilbage til Dørkens lige om et øjeblik. Men først så skal vi lige se på nogle af de idéer og målsætninger, der ligger bag det her med at uddanne indsatte, i hvert fald i Danmark. Fordi nu er vores undersøgelse begrænset i Danmark. Så vi tør faktisk ikke rigtig udtale os om, hvordan det foregår i nogle af de lande, de kommer fra, i Finland og Norge og Sverige. Så vi holder os lige til Danmark. En del af ideen med uddannelse og indsatte i Danmark, det er, at uddannelse forbedrer kompetencer og netværk. Det giver indsatte et bedre grundlag for at etablere et reelt civilt liv med tilknytning til arbejdsmarkedet, og dermed undgå tilbagefald til kriminalitet, når afslutningen er afsluttet. Og til dem af jer, der ikke forstår dansk eller læser dansk, der kan det her måske være en anelse kompliceret. Så jeg går lige videre til et andet eksempel, som måske gør det en lille smule mere klart, hvad det er, jeg vil sige. En af de helt overordnede mål på den danske kriminalforsorg, det er at lede de indsatte hen imod en kriminalitetsfri tilværelse. Så hvis man ligesom samler hovedpointet op bag de to forskellige udtalelser, så er det, at man kan sige, at logikken bag det er uddannet, som kunne blive en kriminalitetsfri borger. Det er ligesom sådan hovedpoint. Og vi skal ligesom, før vi går videre, sige, at vi er fuldstændig enige i det her hovedformål. Men når vi taler om kommunikation fra nu af i resten af oplægget, så handler det ikke om, hvad vi synes er rigtig muligt, eller hvad de synes er rigtig muligt. Det handler om, hvad synes de indsatte virker for dem, og hvordan kan de bedst modtage kommunikation. Så det er det, der er vores udgangspunkt for resten af oplægget. Der vil helt sikkert være nogle indsatte, som har det samme mål, som vi har set, at kriminalforsorgen i Danmark har. Nemlig, at når vi er færdige med at afsone, så vil vi ud på den anden side, så det slutter med kriminalitet, så skal vi have en kriminalitetsfri tilværelse. Og for præcis den gruppe af indsatte, der vil det rigtig god mening at tale om uddannelse som et middel til at bygge bro over den kløft, der består af kriminalitet, og komme over på den anden side og blive kriminalitetsfri. Men, fordi der er et rigtig stort men her. Vi ved fra vores undersøgelse, at der er rigtig mange af de indsatte, der faktisk ikke er specielt interesseret i at få et tilværelse uden kriminalitet. Mange af dem, vi talte med, de synes faktisk, at kriminalitet på sådan et helt overordnet moralsk, kan man sige, niveau, at det er helt okay. Der er en enkelt undtagelse, og det er, at det skal ikke gå ud over kvinderne.
opstand. Der var meget stærke følelser på spil, når der var tale om præcis den type kriminalitet, der involverer kvinder og børn og overgreb mod dem. Men til gengæld kunne vi høre, at kriminalitet, som de fleste af dem, vi havde talt med, havde begået, at det kunne være røveri, narkohandel, grov vold, våbenbesiddelse, at der oplevede vi faktisk nærmest ingen afstandstagen for det. Der var ingen udtalelse om, at det var måske ikke så godt igen. Ud af de 8 indsatte, vi lavede interview med, der var faktisk kun én, som deciderede at tage afstand fra det, han selv havde lavet. Han havde begået et røveri, og han kaldte det både dumt og forkert og farligt. Men alle de andre, vi talte med, kan faktisk ikke udtrykke for en afstandstagen fra kriminalitet overhovedet. Til gengæld så kunne vi høre flere udtalelser om, at kriminalitet kan være tiltrækkende og spændende. Det kan det være både på grund af det fællesskab, der kan være omkring kriminelle miljøer. Det kan også være, at det er på et helt overordnet plan, fordi man synes, det er sejt, det er cool. Og så kan det være, at åbenlyse grund, nemlig de hurtige penge, vi talte med. Er det lidt mærkeligt? Vi talte blandt andet med en indsat, som var fortalt, at han sidder inde for narkomanden, havde en dog i flere år. Han fortalte, at når man først én gang har prøvet, hvordan det er, på en halv time at tjene næsten en kvart million på en halv dag, så bliver man altså lugt. Og det må man da sige, det er også en god time, og det er ovenikøbet skattefri. Så der er rigtig mange ting, der tiltrækker. Vi kan da se, at der er ikke særlig stor afstandstagen. Der er mange ting, der tiltrækker. Og helt i forlængelse af det, der kunne vi også høre, at der er mange, der simpelthen går og taler om den næste kriminalitet, de skal ud og lave. De går og planlægger og går og glæder sig til at komme i gang igen, når de kommer ud. Ja. Så hvis man med udgangspunkt i den model, vi viste før, skulle lave en ny illustration af, hvordan mange af de indsatte opfatter kriminalitet, så kunne det måske se sådan her. De ser ikke kriminalitet som et problem for deres videre liv, og faktisk ser de slet ikke den kløft, som kriminalforsorgen i Danmark i hvert fald ser. Og hvis man ikke ser en kløft, så ville det jo være mærkeligt, hvis man synes, at det er mening og begyndt at rykke en bro. Fordi det er jo skyld arbejde, kan man sige. Men fordi at de indsatte, de ser sådan her på kriminalitet, så betyder det jo ikke, at der ikke er andre kløfter i deres liv, andre forhindringer eller problemer, som uddannelse kan være vej til at løse. For flere af de indsatte, vi talte med, de oplevede helt bestemt bagsider af kriminalitet. Og nogle af de problemer, de snakkede om, det var særligt meget personlige problemer. De personlige konsekvenser, som kriminalitet medfører. Så derfor vil vi her lige om et øjeblik gennemgå nogle af de kløfter, som vi oplevede, da vi var ude og interviewe, at de indsatte, vi fortalte om, og som kriminalitet måske, nej, kriminalitet, det var der noget galt, som uddannelse måske kan være med til at bygge bro henover. Den første kløft, vi vil tale om, det er kløften, som vi kan kalde et ustabilt liv. Mange af de indsatte, de fortalte, at det at være kriminel, eller det at begå noget kriminel, det kan være et rigtig, rigtig hårdt liv. Det kan være et liv, hvor man hele tiden føler, at man skal kigge sig over skulderen. Måske fordi, at man har været involveret i noget bandekriminalitet, eller måske fordi, man skylder nogle penge. Og det er ikke særlig rart at have det på den måde. Men der kan uddannelse måske være en vej til at skabe mere stabilitet i ens liv og mere ro. Fordi uddannelse kan på den anden side af ens afsoning betyde, at man kan komme ud og få sig et arbejde. Og der arbejde kan betyde en stabil indkomst. Og på den måde kan man få en mere rolig tilværelse uden at føle, at man hele tiden skal give sig over skulderen. Den næste kløft, vi hører om, da vi nåede hans liv, var kløften at være på standby, mens man afsøger. Og kløften at være på standby henviser til, at mange indsatte, når de kommer i fængsel, føler, at der er nogen, der trykker på pauseknappen i deres liv.
hele verden den går forbi udenfor, som den plejer, og de føler sig helt sat tilbage og ved ikke, hvad de skal gøre. Og her kan uddannelsen være med til at give dynamik til indsættelsen. Det kan gøre, at man føler, at man gør noget, mens man sidder inde, og man ikke bare lader livet gå videre, uden at der sker noget. Den tredje kløft, vi identificerede, var kløften at savne gode eller privilegier under ens afsoning. Og det her kan måske lyde en smule kontroversielt for nogen, men mange af de indsatte, de keder sig rigtig, rigtig meget. Og de savner det normale liv, og de savner at være sammen med normale mennesker, og gøre de ting, som de plejer. Brug internettet og gøre andre ting. Og her kan uddannelse faktisk være en mulig måde til at få adgang til nogle af de her grupper. I Danmark er det i hvert fald sådan, at man kan få frigang til uddannelse, som betyder, at man hver dag kan komme ud, være en del af en normal uddannelsessted, se normale mennesker, få lov til at bruge internet i gang med. Og det kan være nok til, at hvis man bruger det i kommunikationen, at nu er det internet, vi ser det som centralt. Den sidste kløft, vi vil fremhæve, det er kløften ikke at være noget. Og kløften ikke at være noget, det henviser i høj grad til, kan man sige, samfundets forventninger til den enkelte. Men også i høj grad til den enkeltes forventninger til sig selv. Og det kan måske være lidt ukonkret, så jeg tager et eksempel med fra vores interviews. Vi lavede et interview med en ung fyr, der Thomas, som Trine interviewede. Og Thomas har taget lige noget om det her med ikke at være noget. Han siger, man bliver ikke til noget i hvert fald, hvis man ikke tager en uddannelse. Det gør man ikke. Og så spørger Trine ham, så du synes, det er vigtigt faktisk? Så svarer Thomas, ja, det er det. Inderst inde, så tror jeg sgu, at alle ved, at det er vigtigt at få sig en uddannelse. Der er bare mange, der er ikke folketaget. Ja. Så med det, vi har beskrevet her, så kan vi altså se, at de indsatte, de kan stå overfor rigtig mange forskellige slags kløfter. Der findes helt sikkert mange, mange flere af dem, vi har nævnt her, lige fra en udklub, og I kender garanteret nogle fra jeres praksis, der ikke er med. Vores mål her har ikke været at lave sådan en fuldstændig liste af alle kløfter, de indsatte kan stå overfor. Vores pointe lige nu er bare at konstatere, at der altså er rigtig, rigtig mange forskellige kløfter, som den enkelte kan opleve, at uddannelse måske kan være med til at bygge bro over. Der findes ikke kun den helt overordnede, som nogen måske oplever, og som kriminalforsorg har for arbejde ud fra, nemlig at få den her kriminalitetsfri tilværelse på den anden side af afsoningen. Alle de her kløfter, det er vores held. Fordi, som Døgen pointerer, så er det præcis, når den enkelte oplever, at man står over for en kløft, at han er interesseret i information. Det er lige der i den situation, at han er modtaget og gerne vil lytte til, hvilke redskaber der nu kan være til at gå over på den anden side af kløften. Det eneste, der er vigtigt, det er bare, at det handler om den kløft, han selv oplever. Det skal handle om hans eget mål, hans eget perspektiv, og den kløft, som han selv er interesseret i at bygge det rundt. Så hvis vi sådan helt overordnet skal svare på det spørgsmål, vi startede med at stille både i vores undersøgelse, men også her i dag, der handler om, hvordan kan man så som ansat være med til gennem kommunikation og give flere indsatte lyst til at uddanne sig. Så kan vi sige, at opgaven den er først at finde ud af, hvordan giver det mening for den enkelte at uddanne sig. Og hvad skal vi så med det? Vi skal bruge det aktivt i kommunikationen med den enkelte. Det er jo ikke nok, at vi får afdækket, hvad synes han er vigtigt, hvad betyder noget i hans liv. Det er væsentligt at sørge for at bruge det også i kommunikationen. Tag udgangspunkt.